da vi mødtes, så vi vil så gerne ind og vise, at vi kan få den her sejr. Vi har et mega godt sammenhold, ikke bare på banen, men også helt op til direktøren og dem oppe i VIP'en. Altså det er helt op fra og ned, at vi kender hinanden og krammer hinanden. Så jeg synes, det er et mega fedt sammenhold, og det betyder så meget. 5, 4, 3, 2, 1, 6. Det, der er meget specielt, det er nemlig, at det er klubben, man egentlig mødes om, men egentlig på mange forskellige præmisser. Det er egentlig ikke nødvendigvis derfor, man mødes, fordi det er håndbold, men det er fordi, det er netværket, der betyder utrolig meget. Jamen, der er flere, som vil gøre rigtig meget for at hjælpe hinanden, støtte op om hinanden, hjælpe hinandens forretning og give nogle forbindelser til folks egne netværk, hvor man måske kan hjælpe noget forretningsliv i gang. Det var så fedt, og de råb, der kommer, når vi scorer, det giver jo kuldegysninger helt vejen ned i kroppen. Så, ej, hvor er det fedt. Der er virkelig kommet stemning i den her hal igen.